I sidste uge kom et rigtigt ønskebarn til verden. Og i Billedbladet i denne uge får du alt om Harry og Megans babylykke. Se de skønne billeder af lille Archie og læs Harrys søde ord til Megan. Der er også lykke i det norske kongehus, hvor prinsesse Märtha Louise stråler. Hun er nemlig blevet forelsket igen. Se den heldige mand i denne uges Billedbladet. Og så får du et ekstra stort tv-blad, fyldt med hygge til stor bededagsferien. Få en kæmpe guide til alle de bedste film, underholdning og krimier. Rigtig god fornøjelse.